Bevis af andengradsligning. Okay. En andengradsligning er, når man har x i anden, også kaldet andengradsligning. Herunder har vi formlen for en andengradsligning. Og under det har vi lavet vores eget eksempel. For at udregne det, skal du først starte med at finde diskriminanten. Og der har vi også formlen for det under det. Og når du så har udregnet diskriminanten ved hjælp af den formel, er der 3 skilleveje. Og den skillevej, du skal vælge, afhænger alt af efter, hvad diskriminanten er. Hvis diskriminanten er over 0, så har du 2 løsninger. Hvis diskriminanten er lige med 0, 1 løsning. Og hvis diskriminanten er under 0, så er der ingen løsninger. Nu er vi kommet til at skulle løse ligningen. Ligningen var som før nævnt x i anden minus 3x plus 2 er lige med 0. For at løse ligningen skal vi finde diskriminanten som det første. Der bruger vi formlen for diskriminanten. b anden minus 4ac er lige med d. Hvis man sætter vores andengradsligning ind i den formel, kommer det til at være minus 3 i anden minus 4 gange 1 gange 2. Og det giver så 1. Det vil sige, at vores diskriminant den er over 0. Altså har vi 2 løsninger. De 2 løsninger udregnes ved hjælp af formlen for x, som er minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten over 2a. De 2 løsninger finder vi ved at sætte vores andengradsligning og diskriminant ind i ligningen. Den første løsning vil så være minus minus 3x plus kvadratroden af 1 over 2 gange 1 er lige med 2. Altså vil vores første skæringspunkt med x-aksen være 0,2. Vores anden løsning vil være det samme, blot hvor vi minuser med kvadratroden af 1. Altså vil vores x-punkt give 1. Hvis nu diskriminanten havde været 0, og der kun havde været én løsning, ville formlen se sådan ud. For da d er lige med 0, kan man ikke tage kvadratroden af den. Beviset. Hvorfor kan det her lade sig gøre, hvis d er større end 0? Vi har som sagt vores formel for andengradsligning, som er ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Først så starter vi med at gange med 4a i alle led på begge sider af lighedstegnet. Så kommer der altså til at stå 4a gange ax i anden plus 4a gange bx plus 4a gange c. Og så selvfølgelig er lige med 0 gange 4a, men det er jo selvfølgelig bare 0. Det kan vi så reducere lidt, så vi kommer til at skrive 4a i anden gange x i anden plus 4abx plus 4ac, og det er så stadig lige med 0. Nu kommer vi så til det, hvor vi plusser med b i anden minus 4ac på begge sider af lighedstegnet. Så kommer der altså til at stå 4a i anden gange x i anden plus 4abx plus 4ac plus, hvor det vi lige har sat ind, b i anden minus 4ac, og det så er lige med b i anden minus 4ac. Nu tager vi så vores b i anden minus 4ac og kalder det for d. Og d, det er selvfølgelig diskriminanten. Nu kan vi så reducere lidt i det, så vi skriver 2 i anden gange a i anden gange x i anden plus 4abx plus b i anden. Det kan vi så reducere endnu mere, så vi skriver 2ax i anden plus 2 gange 2ax gange b plus b i anden. Og hvis vi så reducerer det endnu mere, så får vi det så til at blive 2ax plus b, det hele i anden, er lige med d, og det er der med sanden en kvadratsætning.